Halløjsa, og velkommen til TV Glad Områd. Jeg hedder Tobias, og det her det er Belinda, og vi er dine to værter i dag. I dag har vi to spændende programmer klar til dig derude. Vi skal blandt andet se sidste del af legenden om Noa Ravn, og til sidst i programmet skal vi se en af vores kolleger, der er gennemgået en sorg i en længere periode. Men vi starter med noget historie. Vi starter med den sidste legenden af Noa Ravn. Så. Mange af os, vi anser døden for noget dårligt. Og mange af os er også bange for døden. Men alligevel, døden er jo en del af livet. Og så skal man også huske på, at de døde vil altid leve videre inde i vores hjerter. Tro det eller være. Det lærte Noa Ravn faktisk, da hun genoplevede for de døde af. Så nu vil jeg fortælle jer den sidste del af historien om troldkvinden Noa Ravn. Men det Valgita ikke foreså var, at nogle tilfældige personer ville komme forbi i den ødelagte hytte og finde Noa igen. 8 år efter at Sabine tog til udlandet og Noa blev sporløst forsvundet, kom der 3 personer ind i skoven og hen til den nedslidte hytte, hvor de tilfældigvis fandt kisten med Noa inde i. Den ene person var Finn, som tidligere var landmand, mens den anden var Frilo, som var en tidligere soldat fra Randrigsion. Og den sidste var en lille pige, Carla. De fik Noa ud af kisten og fik hende til bevidsthed. Men problemet var, at siden Noa havde sovet i 8 år, så havde hun glemt, hvem hun var, så Carla kaldte hende for Annie efter sin afdøde søster. Noa vidste ikke, hvad hun skulle hen, så hun tog med dem på deres rejse tilbage til Randrigsion, efter de havde holdt sig væk i mange år. En tidspunkt mødte de Valgita, som reddede dem fra nogle skovrøver og fortalte Noa, hvem han var, selvom han ikke ville afsløre hende, hvem hun i virkeligheden var, da han ville skåne hende. Men han tilbød hende at træne hende op til at være troldkvinden, da hun var stærk i magien. Noa lærte hurtigt at beherske magien og fik mange historier om den afdøde niece, som rygtet skulle siges, at Valgita havde dræbt hende. Men de blev jagtet af en jæger, som var hyret af Sabine, og fik besked på at fange Valgita og Noa i live. Han forsøgte mange gange at fange dem, men uden held. Men det lykkedes for Sabine at genopleve de døde på en mark, hvor der var et slag mellem Randrigsion og de sorte troldmænd, hvorfra hun sendte de døde ind i Randrigsion for at tiltale Noa og Valgita ind for at redde de andre. Men de blev lokket i en fælde af Sabine og hendes kompaner, som hun havde fundet i udlandet. Sabine selv fortalte Noa sandheden, hvem hun i virkeligheden var. Noa var forvirret og følte sig svigtet, da Valgita ikke havde fortalt sin sandhed. Da det lykkedes for dem at stikke af, skældte Noa og Valgita ud og kunne ikke forstå, hvorfor Valgita løj over for hende. Han fortalte, at det eneste grund til, at han ikke havde fortalt hendes sandhed, at han var bange for, at hun ville gå imod ham og udsætte de andre for fare. Finn, Frilo og Carla følte sig svigtet, da de selv ikke vidste, hvem Noa var, og de havde svært med at tilgive hende, da hun havde dræbt dem, som de i hver især havde kært. Noa gik så fra dem og ville tænke over de ting, som hun fik fortalt, som hun havde svært med at forholde sig til, da hun ikke kunne huske noget. Da hun fandt hemmelighedens tempel, som var lagt i ruiner, og gik ind i en spejl, som hedder den omvendte spejl, som hun havde været inde i før, genoplevede hun, hvad hun havde gjort i sin fortid. Da hun så fik set sin familie og sit livs kærlighed, Hans, som burde have været døde for hende, begyndte hun at huske, hvem hun var. Hun tog tilbage til de andre, som blev angrebet af den jæger, som var hyret af Sabine, og fandt ud af, at han havde dræbt Valgita. Hun blev vred og såret i sit hjerte, men hun lod sig ikke styre af sine følelser, så hun brugte sin magt til at dræbe jægeren.
Da hun var faldet til ro, talte hun til Valgita og tilgivede ham, da hun endelig forstod, hvorfor Valgita gjorde det, som han gjorde. Da Valgita døde i hendes arme, besluttede hun sig for at stoppe Sabina, inden hun skulle til at bruge en ø, som hedder Evighedens Ø, som kunne dræbe alle liv i verden og genopleve de døde til spøgelser. Frilo og Karlak tilgivede hende, da de ville se fortiden bag sig, da de så Nora som den person, som de fandt ned i trækisten. Finn var den eneste, som ikke kunne tilgive hende, da han savnede sin kone og sine børn, som blev dræbt af Nora, da hun blev bedt om det af Sabina. Sammen med Frilo og Karla tog de til Evighedens Ø for at stoppe Sabina, men hun var forberedt. Frilo blev dræbt af en kvindelig troldkvinde Gargoyle, som tjente Sabina. Men Nora dræbte Gargoylen efter Gargoylen fik hugget øjnene af Karla, som aldrig ville komme til at se igen. Alene tog Nora til Evighedens Ø, hvor Sabina havde gjort sig klar til at udføre ritualen, hvor hun fortalte, at det eneste hun gjorde, det var, at hun var træt af, at døden skulle tage en, ligesom den tog hendes forældre, da hun var meget lille. Det eneste hun ønskede var, at alle fik evigt liv, så ingen skulle frygte døden. Nora kunne godt forstå hende, men prøvede at overbevise Sabina om, at døden er en naturlig del af livet. Men inden Nora lod sig friste af Sabinas ord, kom Finn pludselig og prøvede at tage livet af Sabina, da han indsete, at hans kone og børnenes død var Sabinas skyld og ikke Noras. Men da Sabina fik såret Finn, gik Nora til angreb og kæmpede imod Sabina, som blev lige så magtfuld som Nora selv, da hun var forbundet til Evighedens Øens magt. En tidspunkt lykkedes det for Nora at tilintetgøre både Sabina og Evighedens Ø. Men Finn overlevede ikke. Nora kom til sig selv, efter hun havde flyttet i havvandet, da øen blev udslettet. Men øen har gjort ved hende, at hendes aldersgrænse var blevet låst fast, og hun havde evigt liv, medmindre hun blev dræbt af et eller andet. Derefter tog hun af Carla og gjorde hende til hendes lærling, så hun kunne bruge magien, så hun kunne se igen, uden at bruge sine øjne. Hvad Nora ellers havde oplevet siden dengang, er ukendt. Men en gammel profetet siger, at en troldkvinde vil forhindre magien i at dø på grund af vores moderne samfund. For magien er det, som forbinder os med alt liv omkring os, og hvis den dør, dør alt andet med det. Nords skæbne er at forhindre i at miste troen til magien, når den dag nærmer sig. Om hun lever stadig, eller om hun har fuldført sit skæbne, ved ingen af os. Ja, og det var så historien om Nora Ravn fra de fire bind, der hedder Troldmanden i Jæsen, som er specielt skrevet til min jæse. Jeg håber på, I nød den lige så meget, som jeg gjorde. Vi ses over på studiet. Det var den sidste del af Nora Ravn, og jeg håber, I har nydt at se serien. Men nu skal vi til noget helt andet. Vi skal nemlig se en af vores kolleger, som har gennemgået en sorg i en længere periode, og så vil Christina prøve, at hvordan man bearbejder sin sorg bedst muligt. Så kommer første del af, hvordan hun bearbejder sin sorg. Jeg hedder Christina, og jeg er 27 år gammel. I 2011 mistede jeg min bedstefar. Det er selvfølgelig naturligt, at man bliver ked af det, når man har mistet nogen, man er rigtig glad for. Men jeg havde et meget tæt forhold til min bedstefar. Desværre så kommer jeg ikke så tit, fordi jeg er så langt væk herfra. Det er rigtig ked af. Thank you.
Nu er der gået 7 år, og min sorg er ikke blevet mindre. Så nu har jeg en mission. Jeg vil undersøge, hvad der findes af hjælp. Jeg har fået hjælp til at skrive til en masse forskellige behandlere. Jeg har fået positive svar for de fleste. Først vil jeg høre om deres bud på behandling. Derefter vil jeg bestemme mig for, hvad der passer bedst til mig. Hej. Hej. Velkommen til. Kom indenfor. Jo, tak. Velkommen til. Jo, tak. Hej. Christina. Velkommen til. Jo, tak. Velkommen til. Skal du have herinde? Jo, tak skal du have. Den første, jeg vil besøge, er egentlig ikke en behandler i den forstand, men han ved en masse om sorg og om mennesker med sorg. Og det møder han næsten hver dag. Han er nemlig præst i Aabenraa. Ja, hej. Velkommen. Jo, tak. Hvordan kan en religion hjælpe gennem en sorg? Jamen, altså sorg er jo i en vis forstand slet ikke noget, man skal hjælpe sig igennem, fordi sorg er en del af den bagage, man får, når man er menneske. Sorg kan man måske, hvis man sådan skal sige det lidt sådan filosofisk, så man sige, sorg det er kærlighed, der bliver hjemløs. Og det er det jo tættere det menneske, der dør, hvis nu vi snakker om sorg i forbindelse med dødsfald. Ikke? Jo tættere det menneske, der dør, er på os, jo mere savner vi det. Og det er fordi, vi holder af den. Og fordi vi havde noget sammen. Ikke? Altså, man har nogle gode minder, og man har også nogle gode relationer. Man har måske også nogle gode forventninger. Ikke? Også, at vi skulle på ferie sammen, holde jul sammen, et eller andet sammen. Og når så vedkommende dør, hvad skal man så gøre ved alle de der følelser, man har i forhold til den, som nu er død? Det er sådan set, det første, jeg har lyst til at sige, det er, at man skal jo blive ved med at huske den, som man savner. Så sorg er sådan en kærlighed, som man skal finde en ny måde at leve på, eller leve med på. Det, som så er kunsten, det er nemlig, at det skal holde op med at gøre ondt. Fordi til at begynde med gør det ondt, men jeg tror, at sådan naturligt, så vil det ende med, at det holder op med at gøre ondt, og man kan tænke på den, som er død, uden at det gør ondt. Hvis man nu sammenligner et menneske med et stort træ, så kan man sige, at når der er en, der dør, som er tæt på, så er det ligesom en gren, der bliver savet af. Og hvis det er en eller anden, som er fjern, slægtning eller bekendt eller sådan noget der, så er det bare en lille gren, og så gør det lidt ondt, og så er det over igen. Hvis det er en, som er tæt på, tæt nært familiemedlem eller sådan noget, så gør det meget ondt, og så er det en kæmpestor gren, og så bliver der et ar på det træ. Man bliver ved med at kan se, her sad der en stor, tyk gren, som ikke er der mere. Men på et tidspunkt, så bløder det ikke mere ud af saft ud af, og så går det bare. Og så kan man se det, og så kan det i virkeligheden blive et vældig smukt træ, selvom der mangler noget. Så det er sådan det første, jeg synes, det er vigtigt, det er, at man selvfølgelig skal igennem den her proces, hvor det gør ondt. Og der tror jeg også, troen og religionen kan være rigtig god. Fordi for mig som kristen betyder det at være kristen, at jeg tror på, at Gud vil, at vi skal leve og ikke dø. Og at vi skal være sammen med ham i et nyt paradis. Og det betyder også, at jeg kan godt savne dem, som er kristne, som er gået foran mig, men i virkeligheden har de det godt der, hvor de er, fordi de er egentlig nået frem til det, som er et godt sted. Hvad hvis det bliver ved med at gå ondt? Ja, det er jo sådan, når sorgen, kan man sige, vokser vild eller bliver kedelig. Ikke også? Altså det at sørge og græde om savne, det er ikke nogen sygdom. Det er sådan set helt naturligt en del af menneskelivet, som sker, når nogen forlader os. Og så kan det en gang imellem, så på en eller anden måde, så kan man ikke komme over det. Men så kan det ende med, at man ikke kan sove om natten, eller at man får hjertebanken, eller at man bliver ved med at græde, og man ikke kan holde op med det. Og så kan det godt komme en situation, hvor man har brug for, kan man sige, for professionel hjælp. Altså. Og det kan bestå i, at man bare har nogen at snakke med. Det kan også bestå i, at man kommer til en præst. Er der et behandlingsforløb? Der er ikke sådan et eller andet, der står i en bog. At først så gør man det, og så gør man det, og så gør man det. Og så, når man har gjort det, så er man fuldstændig frisk og færdig med det. Men hvis der nu kommer et menneske, som siger til mig, jeg har simpelthen mistet den, og jeg kan bare ikke komme videre.
Så sætter vi os og snakker om det og bruger op til en time, vil jeg sige. Altså ud over en time giver sådan en samtale sjældent mening, fordi så begynder det at køre i ring, og man bliver træt og sådan. Men hvis man så kan mærke, når der er gået en time, at det har lettet lidt, men der er stadigvæk noget, der knuger, ikke? Så aftaler vi, at man kan komme igen om en uge eller om en måned eller på en eller anden form for. Og hvis der er nogle ting, som sådan giver mening, så snakker vi lidt om, hvad man skal tænke på og arbejde lidt med, når man tænker, inden man kommer igen, og så tager vi det op derfra. Og alene det at komme til et menneske, som har ro og overskud til at lytte til, hvad man har på hjerte, og tager det alvorligt, at man ikke har det godt, og giver en lidt hjemmeopgave, ikke? Og prøv at tænke på det, eller prøv at gøre det, eller prøv at læse det og det, og det kan også være at læse det og det i Bibelen, eller bede til Gud, eller hvad det nu. Det kommer an på, hvem det er, der kommer. Så kan det blive til et behandlingsforløb, men normalt skal man jo ikke gå til præsten, hvis man skal behandles. Behandling, og det er sådan noget, som psykologer og psykiater og terapeuter og sådan noget tager sig af, men man kan også gå til en sovegruppe, hvor man deler sin erfaring med nogle andre. Det kan også være et forløb, som man har brug for 3 eller 5 eller 12 gange, og så kan man sige, nu er jeg klar til at fortsætte. Den næste på listen er en selvhjælpsgruppe. Jeg er meget spændt på, hvad de kan i forhold til sorg. Jeg ved ikke, om det er noget for mig at være i gruppe. Nu hører jeg i hvert fald, hvad det går ud på. Hej, jeg har en afsnit med Gunnhild. Ja, det er mig. Velkommen til, Christine. Jo, tak. Kom indenfor. Jamen, tak. Hvad er selvhjælpsgruppe? En selvhjælpsgruppe her i Aabenraa, her hvor vi nu er landet, er et sted, hvor borgere, der har en anden smerte, en sorg, en problematik af et eller andet, kan komme og gå ind i en lille gruppe. Den kan bestå af 2 personer, 3 personer eller flere. Ja. Alt afhængig af, hvad det nu er, og hvor mange man synes, man kan rumme i sådan en gruppe. En selvhjælpsgruppe består så af, at der er 1 eller 2 tovholdere, og det er så også frivillige, der er det, og så borgerne kommer. Og så kan det kan for eksempel være, at de har mistet deres arbejde og blevet dybt ulykkelige over det, eller måske er blevet skilt. Og så kan de komme og være med i sådan en gruppe, og så sidder man egentlig og taler. Jeg, som så er frivillig, er tovholder, det vil sige, at jeg hjælper borgerne med at komme i gang med at snakke. Og tit så sidder de og fortæller deres egen historie, og så sidder andre måske og lytter og tænker, så er jeg ikke alene om det her. Når så folk kommer her og siger, Jeg ved ikke, hvad jeg skal her, men jeg har det bare sådan, at jeg ved ikke, hvordan jeg kommer videre. Og jeg kommer ind i sådan en gruppe, så taler jeg altid om tab. Og tab vil altid udløse sorg. Og sorg er jo en sund reaktion på et tab. Der, hvor det så kan blive problematisk, det er jo så, hvis man ikke kan komme igennem den sorg, og man bliver ved med at gå og have det rigtig dårligt. Så gør vi det i gruppen, at så sidder vi og taler om den sorg, vi har. Og i gruppen der, så sidder man faktisk ikke og diskuterer noget. Fordi hver enkelt kommer og fortæller sin historie, og kan sidde stille og roligt med det. Ja. Og smage på det, kan man så sige, ikke? Mm-hmm. Og mærke, at det gør noget, og det hjælper. Altså man bliver lettere indeni ved at fortælle om sin smerte. Ja. Hvad vil sådan et forløb være? Altså forløbet er, det en borger henvender sig. Typisk så kommer man ind til vores leder herinde, til Jutta, og hun tager så en samtale, og så tager hun en vurdering af, hvor man ligesom hører hjemme. Og så kommer man så ind i sorggruppen, hvis hun vurderer, at det her er noget, der skal ind i en gruppe at arbejde med. Ja. Så er forløbet det, at man kommer ind og ligesom får lov til at sidde der, uden måske at skal sige noget den første eller anden gang eller sådan noget, fordi der er ikke nogen krav, der er ingen forventninger om, at folk kommer ind i en sorggruppe og skal noget. Nogle kommer få gange og får fortalt deres ting og kan mærke, at så nu hjælper det her, nu kan jeg godt selv igen. Ja. Og andre har det så sværere og tungere, jo. Ja. Men hvis man er inde i en gruppe, og så vil det være typisk sådan, at jeg har nogle bestemte, kan jeg sige, retningslinjer, hvad det vil være hensigtsmæssigt at komme igennem. Ja. Og det vil sige, at jeg deler sorgen op i 4 faser. Den første fase er jo den der, hvor folk får et chok.
og ikke kan finde ud af, hvad handler det her i virkeligheden om. Det vil sige, at man ikke engang rigtig mentalt kan forstå det. Så kommer den mentale forståelse, når jeg har mistet min ægtefælle. Lad os sige det, ikke? Den næste fase, det bliver så at erkende det tab følelsesmæssigt. Ja. Det vil sige, at vi skal ind og tale om og græde og have fortalt om, hvad det nu egentlig skete. Den tredje fase, det er jo den der, hvor jeg kalder det for, man begynder at reorganisere sig. Det vil sige, at man begynder at erkende, at okay, nu har jeg mistet. Nu skal jeg til at ud i livet igen. Ikke? Ja. Og den sidste, det er, hvor man så går ud i verden igen og siger, så nu er jeg klar til igen at leve mit liv. Ikke? Ja. Ja. Det er sådan, en proces kan være. Jeg er hos Poul Juhl, og hun er hypnoterapeut. Om det er noget med at kigge hinanden dybt i øjnene og svinge med pendulen, det aner jeg ikke. Men det er i hvert fald noget med hypnose. Hej. Hej. Velkommen til, tak. Julie. Kom indenfor. Hvad er hypnoterapi? Hypnoterapi, det er en terapiform, hvor man bruger hypnose. Sådan som man med den her hypnose, som er en trancetilstand, kan nå ind i underbevidstheden. I mange behandlingsformer, sådan, hvor det handler om samtale, der taler man ud fra det bevidste sind. Altså hvor man er vågen og bare samtaler om det, man nu lige kan komme i tanke om, og det, man nu lige ved, man føler. Men med hypnoterapi, der bliver klienten bragt i sådan en afslappet tilstand, hvor der bliver adgang til underbevidstheden. Sådan så jeg som terapeut kan tale med din underbevidsthed, og have dig med dit bevidste sind også med i det. Og det betyder, at der bliver adgang til nogle ting, som man ikke sådan bare lige kan sidde og snakke med, når man er helt vågen, men kan komme i tanke om detaljer og ting, altså fra fortiden, som ellers ligger sådan utilgængeligt i det underbevidste. Sådan et forløb, hvordan vil det være hos dig? Først og fremmest så vil jeg prøve at finde ud af, vil jeg spørge lidt ind til det, hvordan du har oplevet den her sorg. Sorg er nemlig ikke bare sorg. Man har hver sin personlige oplevelse af det. Så det kommer an på, hvordan du har oplevet det. Hvilken terapiform jeg lige vil vælge inden for hypnoterapi. Der er nemlig forskellige tilgange. Så jeg vil tale lidt med dig om, hvad det er, der sådan har været det værste ved det. Er det det, at du savner vedkommende? Er det det, at det var en voldsom oplevelse? Eller at du ikke fik sagt ordentligt farvel? Eller hvad er det, der sådan er? Er det hårde ved det? Jeg vil anbefale, at du skulle have 4 gange, hvis vi sådan skulle være helt sikre på at komme ordentligt til bunds i det. Og første gang plejer at være 1,5 time, fordi der skal vi lige bruge lidt længere tid med at tale os ind på emnet og finde ud af præcis, hvordan vi skal gå til det. Og ja, jeg skal have nogle ord fra dig på, hvad det er, der rører sig, som jeg så kan bruge og give tilbage, når vi er i gang med selve terapien. Og i de næste 3 behandlinger, der vil vi så gå lidt mere direkte til at lave selve behandlingen. Og det foregår sådan helt konkret på den måde, at vi først har den her indledende samtale, hvor vi finder ud af præcis, hvordan vi skal gå til, da du fortæller mig lidt mere om, hvad det præcis handler om. Og så vil jeg lave nogle små indledende tests på dig for at se, hvor hypnotiserbar du er. For det er lidt forskelligt fra person til person, hvor nemt man er at hypnotisere. Og når jeg så er færdig med at finde ud af, hvor hypnotiserbar du er, og hvordan jeg bedst kan hjælpe dig, og vi har fået afklaret præcis, hvad problemet består af, og hvor du gerne ønsker at komme hen med det bagefter. Og når vi så går i gang med selve behandlingen, så ligger du enten på briksen eller på chaiselongen, afhængig af, hvor du synes, det er mest behageligt at ligge. Og så taler jeg dig lige så stille ind i sådan en hypnotisk trance. Og det lyder måske lidt hokus pokus-agtigt, men det er faktisk en helt naturlig tilstand at være i hypnose. Vi går igennem den hver morgen og aften, i det vi vågner fra søvnen, og i det vi falder i søvn igen. Det er den tilstand, hvor man er sådan imellem vågen og søvn. Så man er afslappet nok til, at der kan komme billeder og følelser op fra bevidstheden, men stadigvæk også fokuseret nok til at vide, at nu er det det her, det lige handler om. Og jeg kommer med nogle visualiseringer til dig, sådan, hvor jeg beder dig om at forestille dig nogle ting, som vækker sanserne lidt. Sådan med, at du skal høre nogle ting og se nogle ting. Og når vi så er
klar, og du er inde i den der tilstand, hvor du er i den rette trancedybde, hedder det, så begynder vi på selve terapien, hvor vi så arbejder med det, vi nu skal arbejde med. Og så når vi har været igennem det og har talt tingene igennem, når du har fået det bedre med det, så tæller jeg dig lige så stille op igen til vågen tilstand, hvor du bliver frisk og helt vågen og nærværende igen. Indtil videre har det været 3 forskellige oplevelser. Jeg glæder mig til at høre om de næste 3, som er kinesiologi, NLP og kropsterapi. Du kan i hvert fald glæde dig til at se fortsættelsen om, hvordan Christina bearbejder sin sorg bedst muligt. Men det var alt, hvad vi havde til dig for i dag. Kære seer, husk på, at du kan følge med i næste uge, hvor vi har flere spændende programmer. Og du er altid velkommen til at gå ind på vores YouTube-kanal og se vores lokale programmer. Og du kan også se vores landsdækkende programmer inde på vores hjemmeside, tvglad.dk. Kan du have fortsat en god dag og pas rigtig godt på dig selv. Farvel. Det er meget godt.